Her første dag, der vender jeg mig til at være her i hytten. Det, ja, det er simpelthen mærkeligt at tænke, at de næste 19 dage, der er dagens indhold 2 måltider mad. Hver anden dag et glas planteekstrakt, og hver anden aften en ayahuasca-ceremoni. Ellers så er jeg her i hytten. Kan kigge ud på junglen. Kan høre lydene. Jeg er spændt på, hvad der kommer frem inden fra mig. Jeg kan allerede mærke så småt, sådan de signaler, der kommer derindefra, der pibler op ned for underbevidstheden. De begynder at få bare lidt sådan plads, fordi der er ikke noget med her at læse nyheder på mobiltelefon, som jeg normalt kan gøre 50 gange i løbet af dagen. Der er ikke musik, der er ikke nogen påvirkninger udefra, andet end lige nu vinden, at jeg kan høre, der visler ind imellem træerne, og en fugl derovre. ¿Y qué es esto? Esa es una planta para conexión ¿Para conexiones? con ayahuasca. Ah, también. Sí. Det var blødt, og det var lunken. Det var dejligt. Og bagefter så sad alle de der blade jo på min krop, og ligesom kærtegnede mig, omfavnede mig og sagde, velkommen, vi vil arbejde for dig, Hans Erik, i de uger her. Esta noche mi intención es servir de la mejor manera posible y probar nueva medicina. Jeg havde min første. Der er myg her. Jeg havde min første ceremoni i går. Jeg var spændt på, hvordan det ville være. Jeg drak et glas ayahuasca. Og det var længe før, der begyndte at ske noget. Og det jeg så kunne mærke, det var en rumlet i maven og en sådan begyndende svimmelhed. Man følte mig dårligt tilpas. Og jamen, jeg tog det som et godt tegn. Det var ligesom det var en mild udgave af det jeg oplevede ved den sidste ceremoni i Danmark, inden jeg tog herned. Hvor jeg jo var virkelig bare lå og svedt, og jeg havde diarré og så videre i lang tid. Det var lidt det samme i går, men i en mildere udgave. Men jeg mærkede, at medicinen, den simpelthen rensede. Den var inde i nervesystemet igen og fjerne alt det der gamle snask, der gør, at det nogle gange kan blive trigget og gå ind i sin anden indstilling. Og pludselig så mærkede jeg i hele kroppen, det var som om der var en puma inden i mig, men jeg var pumaen. Men sådan den styrke, der smidighed, overvågenhed, kreativitet, liv, frihedstrang, den fyldte mig simpelthen. Og jeg mærkede, at det er simpelthen min sådan grundvibration, grundstemning, grundkraft, som jamen, den kan alt. Den kan alt. Og den er jeg lige så stille begyndt at mærke nu her.
Den vil jeg dyrke. Den vil jeg fornemme mere frem de kommende dage. Jeg ved sådan helt bogstaveligt at indtage Amazonas ved at drikke afkog af nogle af planterne, ved at ryge nogle af planterne, ved at sniffe aske fra nogle af planterne, ved at bade mig i aftræk og afkog af masser af planter. Indtage junglen, få den til at skrælle af, få mig til at blive ren, få mig til at, ved at rejse ind i junglen, ved at indtage junglen, så kom hjem til mig selv. Go age bondero pagano bondero Jeg er lige kommet tilbage fra den anden ceremoni, som for mig varede stort set hele natten. Da jeg havde drukket i går aftes, så gik der lang tid, hvor jeg ikke mærkede noget. Men så da Francisco, shamanen, kom hen til mig og sang for mig, så kunne jeg mærke, at inden at han er færdig med at synge for mig, så kastede jeg op. Og så gik der et kort øjeblik, så var det simpelthen vende mig rundt og fange spanden. Og så kom det bare ud af mig. Og han sang færdig, jeg takkede. Så var jeg på toilet på et tidspunkt. Så da shamanerne var færdige med at synge, og de var gået, og det blev mere stille i hytten, så kom ubehaget og kvalmen og rumlen i maven, og jeg kunne mærke, hvordan ayahuascaen var inde og rense i mit system. Det arbejdede rundt, og det rumlede. Men der begyndte også efterhånden at komme sådan mere og mere, hvor jeg sådan kunne tænke mig ind i en situation blandt de kære, jeg har omkring mig. Og så jeg meget klart mit forhold til dem. Jeg så, hvad der er det rigtige for mig at gøre. Det var lige meget, hvad for en situation jeg dykkede ned i, så vidste jeg, hvad jeg skulle, og hvad værdi der var i det. Og jeg mærkede en stor kærlighed til Birgitte, Clara, Silas, og min mor, og mine venner, og mine søskende. Det var fantastisk. Hvis nogen de spørger mig, hvordan det er at drikke jungle ayahuasca, om det er ligesom at være i himmerige, så vil jeg sige ja, det er det. Og hvis de spørger, er det ligesom at ligge nøgen en lang nat ude i bunden af junglen, mens ayahuascaen pisker dig, og myggene stikker, så vil jeg sige ja, det er det. Og så vil jeg tilføje, at det er også alt det derimellem.
Vi får 2 måltider om dagen. Og ja, jeg har jo ikke ur, så jeg ved ikke, hvad tid det bliver serveret. Her til morgen, der fik jeg morgenmad. Og sådan, efter den tid, der er gået, og sådan som jeg synes, der er lys for oven, så tror jeg altså, det er langt over frokost. Og jeg har ikke fået min frokost endnu. Og jeg skal jo tage mig i sådan der, nu får jeg ikke mad, og måske får jeg ikke mad i dag. Men altså, herregud, jeg har rigeligt at tære på. Jeg skal ikke være så attached på mad. Ja, det er vigtigt for mig for mad. Jeg kunne jo leve i dagvis uden at spise noget. Jeg har vand. Nu kommer det del med. Der kan man bare se. Skal jeg over hente det. Gracias. Nu skal I se. Ris. Hup. Kogte kartofler. Lidt broccoli og gulerødder. Uden olie, uden salt, uden andet end de rene varer. Det er simpelthen fantastisk. Et gudemåltid. Natten til i dag, der drømte jeg, at jeg var inde i en kirke. Og så ind ad kirkedøren kom der en mand, jeg kendte. Han havde været væk i lang, lang tid. Han havde været i Amerika. Og nu kom han hjem med sådan et meget fint, gammelt dokument, som han overrakte mig. Og sagde, at det var køgebrevet. Og jeg tænkte hele dagen på, hvorfor køgebrevet, hvad det betyder, hvad der ligger i det. Det har jeg simpelthen ikke kunne finde ud af. Men det, der var meget, meget klart, det var et meget vigtigt dokument, som om det var det sande, det manglende evangelie i Bibelen, som jeg skulle have og tage til mig og give videre. My intention for tonight is to have a connection with Mother Ayahuasca in a Rama mato piko ba nete odi piko ro sinaya bi ponte ro. Ret hurtigt så begyndte medicinen at virke. Jeg kunne mærke den der fornemmelse, lidt trancetilstand brede sig i hele kroppen. Og ja, jeg var tilbage i min overgrebsmands værelse som barn. Og jeg fik grædt meget. Og jeg var også fucking vred. Og jeg fik panden ud nogle gange. Og lå i oplevelsen og i mindet, og sådan, jeg kunne mærke, at den der, kompleks PTSD, som det jo er, der sidder i mit nervesystem, det var ligesom, der var endnu et lag af det, der blev opløst og begyndte at forsvinde. Det var virkelig godt. Jeg mærkede også, hvorfor jeg drikker for meget. Det er for, det dulmer nervesystemet, uroen i det. Og så er det også for at flygte ind et sted, hvor i hvert fald i den første del af rusen,
hvor alting er godt, og hvor jeg kan alt, og hvor jeg kan tillade mig at være glad, og ikke skal lægge bånd på mig selv. Hvor pumaen er fri. Alt for meget, så har jeg troet, at jeg har skulle skjule ting om mig for andre, og de måtte ikke høre det, og de derovre måtte ikke høre det, og jeg skulle tilpasse mig her og der. Og så har jeg kunnet drikke og flygte ind i et sted, hvor jeg ofte var alene, men hvor jeg kunne tænke alle tanker. Jeg så også, at hvis jeg vil tilbage og være den stærke, spændstige og mange kilo tyndere puma, ja, så skal jeg stoppe med at drikke. Og det lå jeg også længe og var i. Det tror jeg kan blive svært. I 43 år, så i hvert fald en gang om ugen har jeg været fuld. Det skal jeg så stoppe med. Men jeg ved også, at det kan jeg godt nu, og det vil jeg. Jeg vil mærke mig helt og rent og upåvirket hele tiden fra nu af. Og det er også den udgave af mig selv, jeg vil byde andre. Jeg vil have, at den hensigt, de kommer og møder, det er den rene udgave af mig. Den sande, oprindelige, som jeg var, da jeg var blevet født. Jeg drømte i nat, at jeg var i en kælder, sådan et hvidt kælderlokale, som et form for garage. Og over ved den ene side, der lå der en stor kvælerslange, som kiggede på mig. Det så lidt uhyggeligt ud, men ikke overvældende farligt. Jeg begyndte at gå lidt væk fra, jeg kom væk fra den, og så jeg en stor slange mere. Og jeg gik over mod en væg, og nej, den vej kunne jeg ikke komme ud. Så fandt jeg udgangen og gik over mod den og kiggede mig tilbage. Og kunne se, nu var der kommet 7, 8, 9 slanger, der lå og viklede sig rundt om hinanden. Og så kom jeg ud, og så ligesom sådan en lang rulletrappe, som jeg gik ind på, og så blev jeg sådan ført op. Så kom jeg op i sådan et stort lys, ligesom sådan en hall. Det kæmpe centrale rum i noget, der kunne være et indkøbscenter. Der var i hvert fald pludselig mange mennesker omkring mig. Der var måske 5-6 etager, 7 etager op til loftet, hvor der hang sådan store lamper ned. Da jeg kom op i det der rum der, så jeg kunne køre lidt længere op, og så kunne jeg mærke, at jeg kan flyve. Og så sådan kastede jeg mig ud, og så svævede jeg i lang tid rundt i det der store rum og kom højere op og kom ned og hen, hvor der var mennesker og flyttede med 2 kvinder og svævede videre igen. Og så da jeg fløj derop under og svævede rundt mellem de der store lamper, der hang ned, så var der en anden moden kvinde, som også kunne flyve, og hende fløj jeg rundt sammen med. Og så over i den ene side, der var ligesom sådan en tv-skærm, en videoskærm. Og så var vi derovre, og så kom der en film frem, som hun kendte den godt, og hun viste mig den. Det var et eller andet sted nede ved Sydsjællands Storstrøm. Der var en gammel mølle, og vi sad og så på filmen fra den der historiske mølle. Der var også nogle ældre personer med i filmen, og hun sagde, at det var en mølle fra Storekrumpens tid. Det var et meget vigtigt sted.
i ceremonien, der spurgte jeg, hvordan jeg sådan kan finde ud af, hvad det er min læreplante, den plante, jeg diæterer på, Ahusacha, hvad det er, den lærer mig, viser mig. Og lige da jeg sådan stillede spørgsmål, så fik jeg behov for lige at rette på mit armbånd her. Og da jeg gjorde det, så kiggede jeg lige ind i øjnene på den puma, som jo er lukkemekanismen. Og så gik det op for mig, at jamen, det den vil, det er jo at blive ved med at minde mig om den pumakraft, jeg har i mig, som for mig er billedet på sådan Hans Erik i sin rene udgave. Og resten af natten, det var faktisk det, der fyldte mest i hele ceremonien, og bagefter, og da jeg forsøgte at sove, og også lige nu, det er den mærke mig bag, foran, alle de forskellige lag, der er kommet til. Så det er det, jeg gør her i dag, det er at ligge her i hængekøjen, eller gå og blive ved med at være i den kraft, i den tilstand, i den energi, også her uden for ceremonierne. Go age pontero pagano pontero At drikke ayahuasca, det er ligesom at gå i livets hårde skole. Og det er sjældent, at man ved, hvad det er for et fag, man skal undervises i, den dag man går ind i skolen. Men man finder altid ud af i løbet af dagen, eller her i løbet af natten, at det, der skulle undervises i, det var lige nøjagtigt det, som jeg havde brug for at vide og lære lige nu. Det er ikke en skole med eksamen. Prøven den kommer, når man er ude af ceremonien, og når lærerinden fru Ayahuasca, hun er taget hjem, så få integreret det, man ser, det, man oplever, for det gjort brugbart i ens liv. Og ja, jeg skal hjem nu og ikke skjule noget. Det er noget af det, jeg har lært. Jeg har skjult rigtig meget om penge og om you name it. Jeg skal hjem og være åben med alt, så potentielt set alle må vide alt om mig. At jeg må stå, det der mange år har været mit skrækbillede, stå nøgen på hovedgaden nede i Haslev, mens alle jeg kender og ikke kender, de kommer forbi. Det skal jeg for så vidt være vant til. Være klar til. Jeg har ikke noget at skjule. Men det jeg så vil vise frem, og viser frem, det er den rene, sande udgave af Hans Erik. Den må alle se, og det er den, jeg skal hjem og vise frem. Udvikle. Træne endnu mere uden for husets 4 vægge. Det glæder mig til.
Kano Yavi Pontero Inabairo Pico Inabairo. Der var jeg tilbage ved det øjeblik, hvor jeg lige var blevet født, og lå som fuldstændig nyfødt, og kiggede ikke bare op i loftet, men op igennem alle de lag af oplevelser, jeg skulle udsættes for, og af godt og skidt, op igennem livet. Og da jeg lå der på mit fødselsleje, der mærkede jeg mig fuldstændig ren og kraftfuld, og sådan som Hans Erik er, sådan som jeg er, kan man sige, sådan den rene tilstand. Og det var helt vildt, fantastisk stort at opleve det, og sådan mærke inde bag alle opvækstens lag, inde bag alle oplevelserne, inde bag stressen, at der er en ren, stærk, sund skabning. Og det er simpelthen en ny dimension, jeg har fået på livet, som jeg, hvis jeg mærker øjnene, lukker øjnene nu, så kan jeg mærke det i mig. I en ceremoni, der blev jeg bragt til, jeg ved simpelthen ikke, hvor det var henne sådan rent fysisk, men det var mentalt, spirituelt, et sted, hvor der ligesom blev åbnet en stor låge, og så når jeg kiggede derind, så kiggede jeg ind i evigheden, ind i universet, og der strømmede sådan en universel, stor kraft til mig. Og jeg havde det sådan, at hvis jeg sådan lige satte 2 fingre i, så var det som strøm, kraft, styrke, der kom til mig. Som om, ligesom lige meget hvad jeg gør, så er der altid lige et gear mere med kraft, at jeg kan sætte mig selv i. Inabairo Pico Inabairo. Jeg er lige kommet tilbage op fra Mallorcaen. Det var ceremoni nummer 5 i aftes. Og ligesom alle de andre gange, så har jeg ikke sovet her i nat efter ceremonien. Men er egentlig ikke voldsomt træt. Måske er det nærmest sådan lidt groggy i hele systemet. Jeg havde ikke nogen visioner, og sådan, jeg var ikke langt væk under ceremonien. Men ayahuascaen, den arbejdede i kroppen på mig hele tiden i mange timer. Indtil, det gør det faktisk stadigvæk. Så hvad er det nu? 12 timer siden, mindst 12 timer siden jeg drak ayahuascaen, og det arbejder stadigvæk. Det er, jeg skal bare sidde og et eller andet sted bare nyde, at der er en healing i gang. Og når jeg så, mens det sker, kan jeg sidde her og ligge her i min hængekøje, og jeg kan kigge ud på junglen, jamen, what's not to like?
Jeg er lige vågnet og stået op og har drømt i nat. Jeg drømte, jeg kom kørende med det må være en gruppe venner, på vejen mellem Fjellerup og Ryslinge på Midtfyn. Og så vi nede til højre, sådan ude over nogle marker op mod en af Ravnholdsgården, der ligger der en gård, der hedder Sofiendal. Der så vi, der stod en 3-4 store, smukke kronhjorte lige uden for skoven. De havde sådan store, det var faktisk mere som stenbuk, lignende meget store horn. Og jeg sagde til Silas, min søn, prøv at se det, de der smukke kronhjorte. Vi kørte lidt længere frem, og så stoppede bussen, og vi gik ud, så kunne vi se sådan neden for vejen, det var nede i sådan noget, ligesom sådan noget savanne-lignende græs, der stod der en kronhjort, en hund var det. Og Silas han tog en rifle og sigtede efter den og skød, men ramte ikke. Og så var vi nogle stykker, der gik derned af, og jeg holdt mig lidt tilbage, for nogen fortsat. Og så kom der en løve til syne, og sådan gik hen imod dem, og de blev bange og flygtede op mod bussen. Og løven den kom tættere og tættere på og fulgte efter, og fik fat i nogle små drenge, som begyndte at angribe og vitage. Og jeg kastede mig over løven, og kunne godt lige holde den. Og så råbte jeg til de andre, at de skulle skynde sig ind i bussen, ind i sikkerhed. Og det gjorde de så, og løven slap fri, og så jeg så, at løven den gik ind i bussen, for de havde ikke lukket døren. Og løven gik op på første salen, det var en dobbeltdækkerbus, og så ned bag i, hvor den igen overfaldt de der drenge, og var virkelig løve. Ej. Og jeg kastede mig over den sammen med et par andre mænd, virkelig tog fat i den der løve, og vi kunne godt holde den, og trak den uden for bussen, hvor vi holdt den. Og så var det jo så i sikkerhed, alle de der drenge, der skulle beskyttes. Og en af løvens forpoter tog sådan vred om halsen på den, og i den anden side så virkelig trak til, så den næsten blev stranguleret. Og jeg kunne mærke, at jeg havde virkelig overmagten over den løve der, og så nu sådan mere blev til et menneske. Det var et menneskeansigt, den havde nu, med nogle faktisk lidende, blodskudte øjne, og jeg holdt den og mærkede, at jeg har vundet. Jeg har vundet den her kamp. Go age bontero pagano bontero bontero. Medicinen begyndte hurtigt at virke i går. Meget hurtigt kom jeg ind i en følelse af ubehag. Og det var fordi, at jeg kom tilbage i overgrebsrummet. Kom tilbage i oplevelserne dengang med ham. Det han gjorde ved mig. Jeg lå i den smerte i timevis. Min intention var jo at mærke alle aspekter af pumaen inde i mig. Og det jeg virkelig mærkede, det var, at pumaen er sort. Pumaen har et sort sted. Et sår, der skal heles. Smerten var der, men det var dog sådan det var mere som, at
Jeg mærkede smerten for at blive bevidst om, at den sidder i mig. Så jeg var ikke fuldstændig opslugt af smerten. Det var mere som sådan en... Der var en læring i det. Jeg skal være bevidst om, at jeg bærer det med mig. Jeg mærkede også det, der var det meget svære i ikke at kunne sige det, ikke turde sige det. Frygt, hvad der ville ske, hvis jeg fortalte far og mor, hvad der skete, når jeg var på weekend og ferie derovre. Og det har jo siddet i mig indtil jeg var 46, indtil for 14 år siden, at noget af det værste, jeg kunne forestille mig, det var, hvis folk fik at vide, hvad der var sket. Og nu, når jeg ser tilbage, så ja, det forstår jeg jo ikke. Men det var virkelig noget, jeg frygtede. Og jeg gjorde alt for, at Birgitte ikke skulle få det at vide. For Birgitte, hun siger tingene. Hun siger tingene, som det er. Åbent og ærligt. Og hun lever efter, at alt skal være åbent, og alt skal frem. Og jeg kunne simpelthen ikke overskue, hvad der ville ske, hvis hun fik det at vide, og hun fortalte det til min far og mor. Men tak, Birgitte, for at netop få tingene sagt. Mi intención para esta última ceremonia es que la madre ayahuasca me va a mostrar toda la fuerza que tiene el puma dentro de mí. Go age bontero pagano bontero Det er morgen. Jeg er tilbage fra den sidste ceremoni. Min intention, det var, at Madre Ayahuasca skulle vise mig min indre pumas sande kraft. Og jeg lå i lang tid, rigtig lang tid, og mærkede ingen virkning. Eller jo, det gjorde jeg jo netop. Jeg mærkede mig selv klar og blød og stærk. Og mærkede, at jamen, det er sådan puma han er. Så jeg lå og nød shamanen synge sin Ikaros. Go age bontero pagano bontero Rama mato pico va nete odi pico ro Sinaya vi bontero Cano ya vi bontero Ina vai ro pico ina vai ro Nata ka pa ro yo ro ka pa yo ta na pico ka vai ro Pa nata go yo ro ka pa ka vai